Ej, det snør virkelig meget. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den her morgenrutine med mig og min kusine Emilia. Hej. Vi har tænkt os at hoppe i tøjet, så vi ikke skal være i nattøj. Så lad os bare hoppe. Så siger vi 3, 2, 1. Så fik vi hoppet i tøjet. Skal vi lige se Emilias? Det her er så Emilias look. Lækker grøn. Det ligner blå, men det er en grøn. Og så er det bare sorte eller mørkeblå bukser. Nu er Amys look her, og hun har sådan nogle sorte strømper med et virkelig sødt lyserød sæt. Så ja. Hej. Vi har tænkt os, at vi filmer, når vi har gjort os klar. Vi skal have noget make-up på, og vi skal have vores hår, selv vores hår. Og ja, så skal vi egentlig bare komme i gang. Og vi skal børste tænder. Jeg lige har lagt noget make-up på hende her. Så lad os bare komme i gang. Nu vil jeg lige vise jer, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge den her. Vi skal bruge sådan en blush her. Jeg ved ikke, om I kan se. Så skal vi bruge sådan en her kanon. Og sådan en der. Så skal vi bruge med en lille scrunchie. Og så skal vi bruge denne her. Så ja. Hej, og nu har vi lige fået lagt noget make-up. Som I kan se. Og nu skal vi faktisk ud og børste tænder, og vores hår sætte styr. Og så skal vi snart være, så er vi snart alene. hygge os vildt meget. Vi ses om lidt igen. Hej, vi ses i næste video. Måske laver vi en eftermiddagsrutine. Så vi ses.